Hej, vi vil fortælle lidt om det danske demokrati og det amerikanske demokrati. Ja, det amerikanske demokrati. De har præsidenter, og de skal jo vælges, de der præsidenter, men først så skal der være nogle præsidentkandidater, og det bliver valgt internt i de forskellige partier. Og det er en slags konkurrence, fordi nogle gange kan der godt være en del præsidenter, der stiller, eller præsidentkandidater, som vil stille op. Og der er ingen grænse for, hvor mange det kan være. Og de præsidentkandidaterne, de bliver så valgt via primærvalg eller caucusvalg. Og det er forskellige fra stat til stat. Og det er så i hver stat, der er sådan et. Og nogle af staterne, de har, at det kun er partimedlemmerne, som kan stemme, og andre, så er det et åbent valg, hvor alle kan stemme. Iowa og New Hampshire, de er lidt specielle stater, fordi de starter primærvalgene, og det gør de en uge før alle de andre stater. Swingstater. Swingstaterne, de er meget vigtige i en valgkamp. De var især vigtige i den valgkamp, vi lige har haft, fordi at de kan være afgørende om, hvilken præsidentkandidat, der skal vinde. Og valgkampen, de var normalt sådan fra februar til november. De primærvalgene, de starter allerede i februar, og så kører de indtil omkring juni. Og det var det tilfælde i år. Og så i år, der var der valgdag den 6. november, hvor det så sluttede. Der er 538 valgmænd i USA, og det er inklusive 2 senatorer. For at vinde hver stat er delt op i nogle delstater, og der er så en valgmand for hver af de delstater. Okay. Og det er så personerne, det er jo så delt op i, hvor mange mennesker, der bor i den stat. For at vinde en valgkamp skal præsidentkandidaten have mindst 270 valgmandsstemmer. Og ja, fordi det er halvdelen. Til Danmark. Vi har det dejlige Folketing, som består af en masse politikere, som vi har valgt ind fra vores valgkredse. Og valgkredse, de består af opstillingskredse, hvor at der så er en person, som kan stille op til Folketinget, og de kan så blive valgt ind af de personer, som bor i valgkredsene. Der er valg hver 4 år, og det er statsministeren, der udskriver valg. Og det er mindst hver 4 år, fordi statsministeren kan udskrive valg hvornår som helst, men det plejer de ikke at gøre. En dronningerunde, det er hvert år, når der har været folketingsvalg, og der er kommet en ny regering på, eller 4 år hedder det, så skal der komme en statsminister, og det er så dronningen, der kan vælge, hvem det skal være. Dronningen kan udpege den person, som enten har flest mandater, eller den person, hun synes skal være statsminister. Og der er hvert parti har 2 rådgivere, som kan tage ud og rådgive hende om, hvem de synes, hun skal vælge. Ja. Statsministeren, som sagt, kan indkalde til Folketingets valg, og det er statsministeren, som vælger, hvilke ministre, der skal være på de forskellige poster. Okay.